Hallo, ja. Ja, det er godt. Jeg giver dig lige 3 års intro, ikke? Fordi du er jo en brandet og kendt mand, og du har været introduceret indtil flere gange. Og det helt særlige ved Søren var jo, at vi havde håbet, og vi havde troet, at Søren kunne stå fysisk her i dag. Det var faktisk derfor, han lå så sent i programmet. Så var det, at verden så lidt anderledes ud, og så virkede det så alligevel, at vi kan gøre det digitalt. Vi håber jo meget, at de ser Søren i anden anledning. Det er nok ikke så sandsynligt, at de ser ham den 10. Hvis han er i Danmark, så håber vi på det. Men ellers så er Søren jo på alle måder en, der også måske kan møde jer næste år, når I sidder i Keystones-netværk, eller hvor I er henne. Så I er meget velkommen til at linke op på alle måder og alt det der, ikke? Så Søren, kort, du giver jo selv introduktionen. Det helt særlige ved Søren er jo, at han er en verdensmand, har siddet i Udenrigsministeriet også i Silicon Valley, og hjulpet danske startups. Og så har han jo taget til Stanford, men altså har et kæmpe netværk hjulpet startups, rigtig mange af dem, også med at finde kapital og forretning og sådan noget, ikke? Så det her, det er jo sådan ligesom at bygge bro. I jo globale mennesker, og måske få et andet perspektiv på startups og bestyrelserne og investering, ikke? Med den baggrund, det er. Det særlige ved Søren er jo også, da vi ligesom skulle spore os ind på det her, det er, at Søren har jo kigget på etik. Særligt arbejdet med det i Stanford de sidste år, og vi talte jo om etikkompasset. Vi havde Christoffer fra innovationschef i UNICEF, Søren, her som keynote tidligere på dagen, ikke? Og der talte vi om det der impact investment. Der talte vi om det etiske kompas. Men vi har ligesom sagt, at det kan godt være, at den dagsorden er måske lidt mere om et år eller 2 fremme, selvom vi snakker med Christoffer om den. Men det er klart, nu er det også folk ud. Hallo. Det er klart, hvis I har nogle spørgsmål undervejs til Søren, og der går specifikt om etik, så er Søren jo altså også en kapacitet på det, og hvis ikke i dag, så senere. Han er faktisk en, der har prøvet at lave noget operationelt, også sådan mere kontant det seneste år, ikke hvor langt der er kommet med det. Men Søren, med disse ord, så sidder der 15 skiftende mennesker og glæder sig til at tale med dig. Ja. Og jeg er lige bagved, hvis der er noget i det. Og jeg sidder jo til en time, og du sidder jo med morgenmaden, vi sidder jo med aftensandwichen, eller hvad det er. Så er det så op. Ordet er dit, så. Kan I høre mig? Ja. Okay. Ja, og tak for introduktionen, Annie. Har glædet mig til at møde jer. Vi har den lille udfordring her, jeg ikke kan se jer. Vi har en lille team, ikke, til at tale Silicon Valley innovation og tekst på det, som du netop har sagt, Annie. Jeg har selvfølgelig absurd mange slides på den her præsentation. Jeg har ikke tænkt mig at bruge dem alle sammen, men så jeg havde forestillet mig, at vi taler om digitalisering, innovation, sådan Silicon Valley perspektiv på investeringer, og hvorfor data er så vigtigt, og så lidt om impact og bæredygtighed og den der dagsorden og hvad det betyder for bestyrelser. Og hvis det lyder forkert, så skal I sige en eller anden høj lyd nu, fordi interaktiviteten er selvfølgelig lidt hæmmet af, at jeg ikke kan se jer. Udover det selvfølgelig er sjovere at se dem, man taler til, så hæmmer det dialogen. Så kan I ikke bare afbryde mig med en eller anden høj... Jeg var for mange år siden, nogle år i forsvaret, jeg ved ikke om det er derfra, men jeg har sådan lille smule hørehæmmet. Så det skal være en høj lyd, for at jeg kan høre den, og jeg ikke bare fortsætter. Men spørgsmål, og så Søren, det er fuldstændig ubehøvlet og upædagogisk og sådan noget, men når der bliver råbt spørgsmål, så er der spørgsmål, ikke? Og så er det jo. Præcis. Så afbryd mig endelig og gør det som sagt med en høj lyd, så jeg kan høre det. Som Annie sagde, så har jeg været i Silicon Valley her de sidste 6-7 år eller sådan noget. Jeg kom hertil som chef for Innovationscentret, som er Danmarks hub ind i, det kan være, nogle af jer kender den, eller kender det, at Danmarks hub ind i Silicon Valley, som hjælper startups, navnlig startups med at få fodfæste i Silicon Valley og orientere sig, og selvfølgelig komme i dialog med venturemiljøet her og blive finansieret. Vi arbejdede rigtig meget med større virksomheder om deres innovation og digitalisering, og så arbejdede vi meget med forskningssamarbejde. Jeg havde en hel masse forskningsprogrammer,
og sådan havde generelt til opgave at sikre videnshjemtag selvfølgelig, og det sker jo også ved at lave konkrete forskningsprojekter mellem danske forskere og danske universiteter herovre. Der er faktisk ret meget på alle mulige områder. Energi, meget på energi, små satellitter mellem DTU og NASA og sundhedsområder osv., life science, en hel masse områder. Og så arbejdede vi med at tiltrække investeringer til Danmark. Og jeg besluttede mig for at blive her, da min kontrakt der udløb, og fik mulighed for at arbejde på Stanford. Og sidder nu på sådan et menneskerettighedscenter og arbejder med business and human rights i sådan ret bred forstand, men navnlig med digitale rettigheder og hvad det betyder for virksomheder, som arbejder med data og kunstig intelligens osv. Og så har jeg lavet strategivirksomheden Forest Avenue, som man kan se på skærmen der, hjælper Silicon Valley tech-virksomheder, som skal til Europa med at håndtere EU lovgivning og politik osv. Jeg har en baggrund i Udenrigsministeriet som EU-diplomat i høj grad, så det gør vi her. Og hjælper danske virksomheder, som skal til USA, navnlig Vestkysten og navnlig Silicon Valley, i forhold til venturemiljøet her, i forhold til Silicon Valley generelt. Og så hjælper vi mere og mere med impact og bæredygtighed, altså hvordan man kan integrere det i sin forretningsmodel. Og jeg sidder billedet her på bibliotek på Stanford. Der har jeg faktisk ikke været siden en gang i marts, hvor det hele lukkede ned. Og altså vi har faktisk helt bogstaveligt gået med mundbind siden en gang i marts. Og altså Stanford er lukket, og kun dem, der har forskningsprojekter, der kører med mus og dyr og hvad det nu ellers skal være, møder op. Resten er faktisk sendt hjem. Jeg kommer kun på Stanford, når jeg løber igennem en gang imellem. Så det ligger alt sammen ude hen. Og det er jo faktisk noget af det, der er enormt interessant, synes jeg, som vi måske også kunne komme ind på. Hvad alt det her faktisk betyder for Silicon Valley og for innovationen. Så for ligesom skal jeg kan skifte, det kan jeg ikke. Jeg skal lige finde ud af, hvordan jeg navigerer her. Det var mig. Måske lige for at starte med lidt om Silicon Valley. Jeg ved ikke, om nogen af jer har muligvis været her med startups, eller relateret til startups, der har været her, eller har været her selv, læst på universiteterne, eller på en eller anden måde været her. Der har været rigtig meget fokus på Silicon Valley. Det er jo og det er det stadigvæk et fuldstændig unikt investeringsmiljø, hvor det der jo er gør det, er at de der tre og samspillet mellem venture-miljøet har verdens største, mest effektive, velsmurte, og det er det stadig, investeringsmaskine, som investerer i de startups, der kommer ud af universiteterne, Stanford, Berkeley, men også flere andre. Altså, der er 10 universiteter i den kaliforniske offentlige familie, og så en hel masse private, hvor Stanford er det mest markante, ikke? Og altså et helt unikt samarbejde, hvor folk laver, og det gør de stadigvæk, laver deres startup og dropper ud af Stanford, hvis det ser ud som om den virker, og hvor alle Stanford-professorerne har gang i mindst 2 startups hver, og så videre. Og så tech-virksomhederne længere nede af gaden. Og det økosystem, eller det samspil, der er mellem de her institutioner, det er jo også det, der er det helt unikke ved Silicon Valley. Altså det er jo præget af de der værdier, åbenhed og nysgerrighed og risikovillighed osv., som vi alle sammen kender, men det der i virkeligheden er det helt centrale, og det er jo faktisk det, der er lidt spændende at se på nu, det er, hvad betyder det her covid for netværk og den måde Silicon Valley arbejder på. Fordi det der jo selvfølgelig virkelig har drevet det her, det har jo været evnen til at arbejde på tværs af netværk, altså ud af siloer, ud af fakulteter på universiteter, og ud af siloer i virksomheder osv., og som har været grundlaget for innovationsmaskinen i rigtig høj grad, ikke?
Altså og det er simpelthen dokumenteret i alt mulig forskning, at det er det, der er den sådan helt unikke vindende karakteristika ved Silicon Valley, evnen til at arbejde på tværs ud af netværket. Det er jo en ting, man kan tage med sig, og det er selvfølgelig en ting, der er rimelig truet for øjeblikket. Rigtig meget har jo faktisk omstillet sig fint til Zoom og den her nye realitet. Silicon Valley har tjent gazillioner i virkeligheden på det digitale spring, der er lavet under corona, og på Zoom og hvad det nu ellers er for noget software. Amazon har haft sindssygt kronede dage selvfølgelig. Det er relativt oplagt, når vi alle sammen sidder hjemme og køber ind på kataloget. Og faktisk også på venture-siden er der blevet investeret rigtig meget igennem corona. Man kunne sagtens sige, det havde jeg nogle forestillinger om, at det var lidt svært for en startup at få virksomheder i tale eller få investorer i tale på Zoom. Men jeg tror, de fleste har lært at udnytte, og det formentlig også jeres egen erfaring, har lært at udnytte de der muligheder, der er. Altså man kan tage mange flere salgsmøder meget hurtigere, når man kan køre dem igennem på Zoom. Der er selvfølgelig noget, der mangler, men den der del af det kommer igennem. Det, som Silicon Valley kunne komme til at mangle, det er så netop, det man ikke kan på Zoom. Altså det, der foregår i alle de der meetups, som jo har været livsnerven i Silicon Valley, altså at man mødes til startup, pitch nights og alle mulige andre events, hvor folk møder hinanden får idéer eller netværk eller kontakter på tværs, fordi det er virkelig det, der driver Silicon Valley. Den anden store ting, som kommer til at ændre det, som vi allerede ser, det er at folk er på vej ud af byen. De flytter alle sammen relativt langt væk i virkeligheden. Jeg bor i sådan en lejlighedsbygning på Nob Hill inde i San Francisco, og den er halvtom. Fordi alle dem, der er her fra startups eller andet, de er jo flyttet hjem til deres familier, der sidder en hytte oppe i bjergene eller et eller andet, fordi de lige så godt arbejde derfra. Tech-virksomhederne her har jo taget konsekvensen af det. Zuckerberg har været fuldstændig klar, kigger jo glædestrålende ud over og siger, USA, nu kan jeg rekruttere fra hele landet, og jeg kan give folk det halve, fordi de kan sidde i Kentucky eller Ohio, hvor de kommer fra. Og det er jo glimrende, og man kan se det, altså der bliver forhandlet løn, og der bliver forhandlet lejepriser osv. i Silicon Valley på en helt ny måde. Det som jo bliver virkelig interessant at se, det er, hvad det kommer til at betyde, når ingeniørerne og når økosystemet her bliver sådan frarøvet 30% eller et eller andet af arbejdsstyrken, og vi alle sammen arbejder hjemmefra. Altså hele den der sådan watercooler eller kaffemaskine tankegang om, at man møder hinanden på tværs, det skal i hvert fald erstattes af noget andet, som ikke helt er Zoom i hvert fald. Så der er flere interessante ting, som synes jeg peger ind i også hele den dagsorden og dialog, vi alle sammen har om, hvordan altså vi har alle sammen foretaget nogle digitale spring det sidste halve år, som er blevet accelereret voldsomt meget af corona, men som selvfølgelig også kommer til at påvirke os, og som kommer til at accelerere nogle af de dagsordener, vi i øvrigt havde i gang om gig economy og fremtidens arbejdsmarked og hvordan vi styrer det, altså balancen mellem at få reduceret udgiften til medarbejdere med 30-40% eller et eller andet, fordi de sidder i Kentucky, og muligheden for at fortsætte at være innovativ og dynamisk og have en dialog med folk på en mere effektiv måde. Så det kunne være intro. I har ikke stoppet mig endnu, så enten er jeg på rette spor, eller også så er jeg der ikke, og så tæller jeg bare videre til et tomt lokale. Så ja. Du sidder bare aktiv og lytter. Du sidder helt oppe i skærmen, så du skal bare... Der kommer et spørgsmål lige på 10 minutter. Jeg regner med, at jeg er på rette spor. Det er godt. Jeg føler skyld mig, at folk plejer for hovedpine af den her, men pointen er jo bare, og det her, det kender vi jo, altså, at vi er igennem en massiv og markant udvikling, drevet af en vild udvikling i teknologi, som vi jo ikke i virkeligheden helt har set grænserne for endnu, og som stiller enormt mange nye spørgsmål. Pointen i den her sammenhæng, synes jeg, og det ved jeg, I har været inde på, og kender til first hand fra egne erfaringer, de udfordringer, der er ledelsesmæssigt med at håndtere den digitale transformation.
Fordi det er jo i ekstrem høj grad en ledelsesudfordring, og en ledelsesudfordring, hvor vi jo står sådan rimelig meget uden kompas. Der er jo sådan set ikke rigtig et blueprint til at håndtere, hvordan vi bevæger os ind i den nye digitale virkelighed, som vi ikke helt forstår den fulde indebyrde af endnu i virkeligheden. Og det er jo også forklaringen på, hvorfor så meget digital transformation faktisk går galt, og hvorfor der bliver spildt så enormt mange penge på investeringer, eller processer og på konsulenter ikke mindst, som ikke fører til de resultater, man har brug for. Jeg synes, et hovedtake på det, og det synes jeg egentlig er vigtigt, det er, at digital transformation, og det gælder sådan den digitale relation, digital virkelighed, og også innovation, og hvordan man ligesom udvikler sin virksomhed på den, drejer sig i virkeligheden sådan, om forståelse af 3 hovedting. Den ene, det er jo ikke teknologien, der er det vigtige. Det er ikke den er jo enabler, den skal bruges, og den er vigtig, det er den, der driver den her udvikling. Men det er vigtigt at sætte mennesket i centrum på rigtig mange måder. Det hører vi hele tiden i den etiske diskussion osv., men det er jo også fuldstændig afgørende i forhold til udviklingen af brugen af teknologien. Det drejer sig om uddannelse, det drejer sig om den måde, vi arbejder på, altså empowerment, altså hvad det er for en ledelsesmodel, man bruger i sådan en digital verden, hvor vi skal have folks kompetencer i spil på en helt anden måde, og så drejer det sig om kommunikation i forhold til ansatte og medarbejdere, kolleger osv. Og jeg synes navnlig uddannelse er fuldstændig afgørende. Og der sakker vi i virkeligheden bagefter, tror jeg. Det gør I ikke, fordi I er på bestyrelseskursus her, men vi sakker voldsomt langt bagefter i at fremme digital forståelse og forståelse af kunstig intelligens muligheder osv. Der burde vi være meget længere. Og balancen mellem videreuddannelse osv. og arbejde osv., den bør formentlig forskubbes lidt, i hvert fald for rigtig mange, for at få det her til at lykkes. Og så drejer det sig om ledelse, det vil jeg også gerne komme lidt mere ind på, fordi altså hele den her ekstremt dynamiske verden, vi er på vej ind i, med altså ikke bare det der med medarbejdere, der sidder hjemme, og medarbejdere har en helt anden relation til virksomheden, fordi 70% af dem formentlig vil være løstansatte eller konsulenter eller gig economy folk, som kommer ind og sælger nogle specifikke kompetencer på en anden måde. Men det drejer sig om, at vi skal være tech-savvy, tror jeg er det gode ord. Altså, vi behøver ikke nødvendigvis alle sammen være ingeniører, men vi har brug for, at vi forstår, hvad det er, teknologierne kan, og hvad det er for nogle udfordringer og spørgsmål, som de rejser, for at kunne lede det på en ordentlig måde. Og så er det selvfølgelig et spørgsmål om løbende at investere og udvikle teknologiplatformen i forhold til sådan det meget brugernære. Jeg tror ikke, jeg vil sige så meget om processen her, men altså, for mig er det... Spørgsmål i vores. Vi har introduceret begrebet livslang læring på bestyrelsespapirer og investor, business angels, som jo sidder her. Ja. Kan du sige nogle gode råd om, hvordan man forankrer det i praksis over hos jer? Ja, jeg har lidt om det lidt senere, fordi altså, og navnlig det gælder jo både for bestyrelse, ledelse og ansat selvfølgelig. Det skal jo simpelthen på dagsordenen på en helt anden måde, end vi har haft det før. Erfaringerne her er jo masser af tilbud og et mix af netværksuddannelser, altså formel og uformel uddannelse og netværksuddannelse og sådan formel uddannelse fra universiteter og online-læring osv. Det skal jo justeres og tilpasses. Sådan peergrupper og netværksgrupper tror jeg er enormt vigtige. Også måske meget i forhold til bestyrelsesniveauet, altså at man har mulighed for at rejse spørgsmål og diskutere det med, altså i forhold til sådan en, hvad skal man sige, sådan en erfaringsudviklingsmodel. Men der skal simpelthen lægges langsigtede planer, og så skal de kunne ændres og være dynamiske, for at vi kan tage højde for at indarbejde de ting, der sker, som vi i sagens natur ikke kan se. Jeg har lidt mere på en senere slide, så vi kommer lidt tilbage til det, fordi
Altså fordi det er jo ekstremt, altså hvis vi har fokus på bestyrelsen, så er det jo ekstremt vigtigt, at bestyrelserne har digital forståelse, altså den der tech savviness, altså et kendskab til, hvad teknologierne kan, og forståelse for, hvad teknologierne kan. Et stort fokus på, en stor forståelse på impact i meget bred forstand, og så og så et internationalt netværk og en international kontaktnet for at også at kunne relatere sig til det. Og så er diversitet, og det er måske også et element i uddannelsen, tror jeg er helt afgørende vigtigt. Jeg kommer til det lidt senere, medmindre der er et spørgsmål. Jeg vil ikke sige så meget om digitaliseringsprocessen, altså, men andet end at som sagt, det går galt normalt i 70% af tilfældene eller sådan noget. Så det er jo enormt vigtigt, og der ligger enorme gevinster i data og i de her teknologier, så det er jo enormt vigtigt at gøre det rigtigt. Altså det er jo et samspil i sådan et struktureret forløb mellem forandringsledelse, og man forstår de mekanismer, der gælder i forandringsledelse, innovation og digital modenhed, og det gælder og digital modenhed forstået både som organisationens evne til at adaptere eller tiltage teknologi, men også teknologiernes modenhed selvfølgelig, ikke? Men selvfølgelig. Så? Ja. Der er spørgsmål? Ja. Altså, det jeg bliver nysgerrig på, det er, når der er 70%, der fejler, altså der ikke bliver en succes. Er der så nogen, der har sat sig ned og kigget på, hvorfor sker det, og hvad kan vi så gøre for at ændre det? Ja. Jeg tror, jeg tror, det svarer til de her 3 hovedpointer. Altså, det er, at man har lavet sig, i høj grad, så bliver man forført af teknologierne, og det er jo sådan typisk det, der sker. Man ser alle mulige muligheder i kunstig intelligens og data, avancerede algoritmer og alt muligt, og lade sig blive trukket afsted af mulighederne i teknologierne, frem for at få det integreret i en forretningsplan. Det er jo et spørgsmål om at lægge en strategi, som er baseret på som helt almindelige, hvor er kunder, hvad er forretningen, og hvad er potentialet i forhold til de medarbejdere, man har, og hvordan kan vi integrere det her. Så der, det tror jeg er den største fejl, eller største fejlkilde. Og det næste, det er, at man ikke følger at man ikke får medarbejdere med, at man ikke får organisationen med, jeg tror i virkeligheden, langt hen ad vejen, så er det ret almindelig forandringsledelse. Altså det er jo et spørgsmål om at få det, og det er det, vi prøver at tegne med processen her, at få lagt en grundig proces, hvor man får analyseret, hvad det er for nogle teknologier, man har brug for, at få analyseret, hvordan de passer i forhold til organisationen, for italesat det og for mobiliseret medarbejdere og organisation, for identificeret de rigtige forandringsagenter, og få en ordentlig plan med en målsætning osv. Altså man simpelthen får det integreret ordentligt. Ofte så er det jo sådan nogle, ikke et ondt ord om konsulenter, det er jeg selv, men ofte er det jo nogle konsulenter, som kommer flyvende med et eller andet produkt, som bliver integreret i en forretning, og som ikke kommer til at hænge sammen med forretningsmål og så videre. Og det er jo det, der er kernen. Og det tror jeg er fejlkilderne. Altså, at det bliver teknologi og ikke forretning, der kommer til at styre det, og at man ikke får det integreret i en ordentlig plan, en ordentlig strategi, en ordentlig strategisk ramme med en fornuftig forankret proces. Og så tror jeg, man glemmer, at det drejer sig om mennesker i høj grad. Ja. Super. Ja. Så jeg ved ikke, om jeg skal sige så meget om innovation. Her vil jeg kigge på jer og se, om I nikkede eller rystede på hovedet. Det kan jeg ikke høre. Det var en tredjedel ja, og en tredjedel, det ved I måske ikke rigtig sagt. Så det er nok at køre på den. Men ikke for langt. Det er nok det.
Jamen altså, hvad hedder det? Måske bare et par sådan, hovedpointer. Og noget af det her, det gælder jo også i den relation, der er mellem sådan etablerede virksomheder og startup virksomheder som innovationskilde. Innovation er jo lige så svært som digitaliseringsprocesser, og kræver sådan forberedelse og planlægning. Jeg synes, Dublin dernede i 10 Types of Innovation og deres tilgang, som er blevet købt af, nu kan jeg ikke huske, om det er Ernst & Young eller Pricewaterhouse, faktisk. Men den tilgang, de har til innovation, er rigtig. Det er jo ikke et spørgsmål om at tage og det har vi jo lært nu også alle sammen efter nogle år med disruption. Det er jo ikke et spørgsmål om at tage en lille hat på og gøre ting sådan fundamentalt anderledes. Meget af det kan jo planlægges og forstås ved at bruge datapunkter og de ressourcer, man har. Men det kræver selvfølgelig nogle vinkler, og det kræver en anden måde at arbejde på. Jeg kan huske, det er fra Dead Poets Society, tror jeg den hedder, hvor Robin Williams er lærer på en eller anden nordøststats amerikansk skole. Og her jager han dem alle sammen op på et bord, fordi de skal se, at verden ser anderledes ud deroppe fra end nede på deres pladser. Og der er selvfølgelig et element af at forstå, eller at se tingene fra en anden måde og fra et andet perspektiv. Så selvfølgelig har det noget at gøre med, hvordan man tænker, og hvordan man integrerer og støtter den tænkning i organisationen. Og det er også det, jeg mener med, at det er vigtigt at ansætte medarbejdere, der tænker anderledes. Dem, der laver innovation i virksomheden, det er jo tit nogle af de der sådan lidt irriterende brokkerhoveder, som man gerne vil skubbe væk fra organisationen, fordi de laver uro osv. Men det er jo faktisk noget af det, der kommer innovation og anderledes tænkning ud af. Så det må man finde ud af, hvordan man kan arbejde med at forholde sig til. Og på samme måde er det et spørgsmål om at lære og acceptere risici, og derved bliver det jo et ledelsesspørgsmål igen, fordi det er jo et ledelsesspørgsmål, hvordan man får skabt en kultur, som fremmer det, at folk tør tage risici, og at det ikke bliver den der nulfejlskultur, men at man får en kultur, hvor folk tør løbe, eller tør tage en chance, tør tage risici osv., og tør prøve, som det skal til. Og at det bliver en samarbejdende kultur, fordi det er jo sådan den anden ting, vi ved, at det er i de der krydsfelter mellem viden og folks idéer, at dynamikken og innovationen opstår. Så noget af det, der er tror jeg, et af nøgleordene, det er transparens, altså at der er den der sådan forståelse og tilgivelse i organisationen også, som jeg egentlig også ser som en del af transparens. Og så er det diversitet, altså at vi måske netop ansætter nogle af de her medarbejdere, der tænker anderledes, og at vi ikke alle sammen ansætter 50-årige jurister i lyseblå skjorte med sorte briller, men altså at man har et helt andet perspektiv på det. Og så er det at være datadrevet, og det er vi heller ikke nok endnu. Der er sket rigtig meget de sidste år, men altså at være virkelig datadrevet, bruge de data, organisationen har aktivt, og bruge dem løbende for at analysere, forstå og tracke den udvikling, der sker. Og dem her kender I alle sammen, ikke? Og bare et udtryk for det der sker, altså igen den dynamik, der er i det. Jack Welch har ikke levet forgæves. Det kræver noget af den mentalitet og kultur, vi har i Silicon Valley. Jeg vil ikke sige så meget om det, men måske lidt bare lige om datadelen for at komme videre til noget af det andet. Og det er jo det, der er helt kendetegnende for Silicon Valley. Det er også det, der har givet Silicon Valley kæmpe store problemer. Det er jo forståelsen af, hvor vigtig data er, og hvor meget data er for forretningen. Jeg kom her i 2014, og det var før vi sådan for alvor, eller før vi overhovedet var begyndt at tale om dataetik uden for små lukkede cirkler.
forretningsmodellen var og er stadigvæk, at den forretning, der bliver investeret i af venturemiljøet her, det er den, der er dataforstået. Det er de forretninger, som har forstået, at det gælder om at lave en datadrevet forretningsmodel. Det gode eksempel, som ikke er på her, fordi hovedkernen i deres forretning, det er sådan set ikke særlig datadrevet, det er jo Apple, som er en super lækker designforretning og laver de fedeste telefoner, men som jo ikke i virkeligheden har fået gjort sig til en rigtig datadrevet forretning i modsætning til nogle af de andre her. Så kernen i Silicon Valleys forretningsmodel, det er innovation og alt det andet, og samspillet og risikotagning og sådan noget, men det er simpelthen forståelsen af, hvad data betyder for forretning, og være fuldstændig benhård og konsekvent på det. Og der er sådan 2 meget sjove eksempler på det her. Jeg ved, I har sikkert alle sammen købt Roomba, og den er jo super fin til at støvsuge, så længe den ikke kører på et umuligt bordben. Og det kan også godt være, at I ved det, men i virkeligheden så er en del af forretningsmodellen i Roomba, støvsugeren, det er jo, at den måler hjemmet op, og den hjælper med at lave eller skaffe data på, hvordan hjem er indrettet, og det er der jo masser af aftager til. Det er jo spændende data for mange. Så man kan sige, at de kortlægger hjemmene, hvor Google Maps sender deres biler rundt og filmer gaderne, så vi kan navigere rundt derude. Så har Roomba-støvsugeren der sådan en lille nebengeschæft, som består i at kortlægge og samle data på vores hjem. Og altså det er jo nyttigt, kan man sige, for mange. Det er i hvert fald en vare, som bliver handlet. Og det andet eksempel der, som jo er rimelig corona-relevant, det er sådan et digitalt termometer, som rigtig mange, og altså sikkert også mange i Danmark, har købt, og som jo er super smart, fordi man enkelt kan tage temperaturen og så videre, det er digitalt og så videre. Det den jo også gjorde, eller gør, det er, at virksomheden bagved her, Kinsa, de har virkelig på helt bogstavelig forstand taget temperaturen på USA, og ved hvor temperaturen, eller hvad temperaturen er i forskellige stater, og derfor ved de også, når der er en influenzaepidemi på vej. Og det er jo data, de kunne sælge til Clorox her i USA. Så bruger man jo klorin til alting, ikke kun til kyllinger, man skyller også hjemmene over med klor flere gange dagligt, og navnlig hvis man føler, at der er en influenzaepidemi på vej. Jeg har ikke set deres coronasalgstal, de er sikkert helt over. Men sådan i normal ikke-coronatid, når influenza-sæsonen kommer, eller når der er noget på vej, så kan Kinsa se det på de data, de har, og det er jo en vare, de kan sælge til andre. Blandt andet Clorox, som så kan begynde at afspritte hjemmene, så man er klar til influenza-sæsonen. Og det gælder jo i alle mulige typer data, altså selv sådan helt svage data, store forretningsmodeller er lavet på, hvordan folk bruger deres mobiltelefon, og det er i virkeligheden for flere nye bankforretninger eller banklignende forretninger. Kernen i, hvordan man beslutter sig for kreditgivning eller långivning, det er jo en analyse af, hvordan ikke sådan, så meget hard knowledge, men altså sådan dårlig eller weak data på, hvordan folk bruger deres mobiltelefon, hvordan de trykker på den, hvor meget de trykker på den osv., som er grundlag for et billede af folk, som bliver brugt til at træffe beslutning om man vil give lån, om de kan få kredit og en hel masse andre ting. Og det samme gælder jo altså sådan helt svag data, altså vores forbrugs eller vores adfærd på Facebook eller vores adfærd på alle mulige andre sociale medier. Ikke bare det, vi skriver, men den måde, vi gør det på, afslører utrolig meget om os. Og kan læse. Ja. Spørgsmål? Ja. Ja. Hvad er det etiske aspekt i det her? Nu har jeg også selv set den der Social Dilemma på Netflix-serie, hvor man også ser, hvordan det bliver udnyttet. Og hvor lang tid er du om at scrolle ned, og hvad klikker du på? Hvad går diskussionen
i USA. Altså, er det noget, folk kan bekæmpe over, eller er folk... Og hvad gør man? Jeg har lidt svært ved at høre dig, men jeg tror, jeg stiller lige spørgsmålet, altså hvordan det etiske aspekt spiller ind i USA, om man har opdaget det. Var det rigtigt forstået? Ja, det var det. Ja. Hvad hedder det? Og det har man, hvad hedder det, i ret høj grad. Altså, hvad hedder det? Men jeg har en god bekendt, som er professor på Stanford, en meget, meget dygtig data scientist, og som er enormt irriteret, fordi han synes helt grundlæggende, at det er super smart, når han skal købe et nyt bilsæde til sin gamle lækre, han har sådan en vintage-bil. Han synes, det er rigtig smart, at alle dem, der vil sælge ham sådan sæde, de ved allerede, hvad det er for en bil, han har, fordi Google har læst hans mails, og de data har de sikkert adgang til. Og det synes han er praktisk. Han har også den tilgang til det, at i gamle dage i landsbyen, der havde vi jo ikke noget privatliv. Der vidste alle alt om alle, og det er virkelig bare det, der sker igen, når vi kommer tilbage til det. Han er absolut en minoritet. Det er en dagsorden, men synspunktet findes i høj grad. Det er en dagsorden, der udvikler sig ret meget. Hvad hedder det? Og lige nu har amerikanerne ikke en federal eller fælles dataetik-lovgivning, ligesom GDPR. Kalifornien har, og enkelte andre stater har, og så har de noget lovgivning, som kan bruges, altså misbruger man data, kan man godt bruge eksisterende lovgivning til at give bøder. Men det er jo en udvikling, og det er jo en enorm, altså for ikke mindst for Silicon Valleys datadrevne virksomheder, er det en kæmpe udfordring. Altså hvis Facebook virkelig skulle opføre sig ordentligt, så må de jo lukke, i hvert fald den eksisterende forretningsmodel, lukke ned for det. Hvad hedder det? Fordi det er selvfølgelig en udfordring. De har rykket, og nogen har rykket meget. Nok for sent, og helt sikkert ikke helt nok. Men altså, de har jo alle sammen, i hvert fald de større og ansvarlige spillere, og der er Microsoft og Salesforce nok helt i top. Apple er det også, men de har det som sagt nemmere, fordi de er ikke helt på samme måde en datadreven virksomhed. Med at udvikle standarder og guidelines og politikker for deres medarbejdere. De har alle sammen værktøjer, der kan bruges til at tjekke, gennemtjekke algoritmer osv. De er ikke foolproof, men der sker rigtig meget. Og der er altså der er helt sikkert en stærk dialog i Silicon Valley, hvor der bliver ansat chief ethics officers og etableret ethical review boards og alt sådan noget, og lavet guidelines i virksomheder. Det er ikke alle steder et stærkt og tvingende salgsparameter. Altså der er jo nogle paradokser også i forhold til folks tilgang til det her, og det gælder muligvis, det tror jeg gælder mere her, end det gør i Danmark. Altså her er man lidt mere fokuseret på, at der er sådan en convenience-faktor, og at ting er enkelt, så det er sådan set ret fedt, at appen har styr på, hvad man gør, sådan så den ligesom kan lave nogle valg for en, og det er nemmere. Altså der er en mere offensiv tilgang til brug af data her, end der helt bestemt er i Danmark. Men det er et parameter, som er klart i vækst, og derfor bliver det også, kan man sige, for eksporterende virksomheder, for danske virksomheder, så er det, er jeg helt enig med dem, der påstår det i, er det et konkurrenceparameter, hvor vi faktisk står godt, fordi vi allerede har udviklet politikker. Men som ja. Fordi man kunne også sige, at man kunne sælge, altså gøre et marked ud af det, ikke? Så hvis jeg nu gerne vil have the convenience, så sælger jeg mine data. Yes. Og hvis jeg ikke ville, så kunne jeg beholde mine data i fred. Ja. Men det ved jeg ikke, om man diskuterer. Jamen, altså, for det første, data er en handelsvare, og bliver selvfølgelig handlet i stor stil, og der er behov for modeller for det. Så og der er jo flere gode danske eksempler på Data for Good og andre,
som er meget langt med at lave modeller for netop, hvordan man kan dele på en ansvarlig måde, så vi kan både få forskningsmæssig, sundhedsmæssig og alt muligt andet udnyttelse af den data. Og det er klart, sådan nogle løsninger er der behov for, og de er interessante i mange steder, det er de også her. Så virksomheder, der har den slags løsninger, har en klar eksportværdi, eller en klar profil, som man kan gå også til USA med. Fordi det er i bevægelse. Og det gælder også i forhold til sådan det generelle bæredygtighedsaspekt og tilgang til det. Altså, det er helt sikkert i vækst, også i Silicon Valley, også i forhold til investeringer. Det den her viser, det er et schweizisk universitet, der lavede sådan en analyse af nogle af de guidelines, der ligger på dataetik. Og den illustrerer egentlig bare lidt skæv, men den illustrerer, at det er altså stadigvæk meget en europæisk, amerikansk og asiatisk tilgang til det her. Søren, jeg har et spørgsmål. Ja. Råber jeg højt nok? Mit navn er Thomas Brunfeldt. Vedrørende det her etiske aspekt, hvor man faktisk gør data til en dataudveksling til sådan en forretningsmodel. Ja. Hvordan ser du, altså der er jo et europæisk projekt omkring self-sovereign identity, ja, som bringer i hvert fald os længere frem i skolen på den der. Hvordan ser du relationen mellem USA og Europa på det plan? Det er jo helt afgørende, og der er jo lige præcis en voksende forståelse af, at det her det er globale, ekstremt handelsrelaterede spørgsmål, fordi data flyder, som de gør osv. Lige nu er vi jo udfordret på dataaftalerne, fordi dele af det er underkendt af EU-domstolen osv. Det understreger jo egentlig bare, hvor vigtigt det er, at det bliver, at vi får en ordentlig dialog om det. Og det tror jeg gælder lige meget, hvilken administration vi får efter den 3. november. Så tror jeg, der vil være et take på det også. Altså, det er helt afgørende, og identitet er selvfølgelig et af de helt, identitetskontrol er selvfølgelig et af de helt grundlæggende spørgsmål i denne forbindelse. Og det er bare afgørende, at vi får en bedre, en forstærket global dialog om det. Flere af de internationale standardiseringsorganisationer er ret langt med at lave både dataetiske principper og retningslinjer for det her, der foregår meget i de der forskellige regi. Så altså, det blev det langt kort svar af ja, det er ekstremt vigtigt. Og et opfølgende spørgsmål er så, tror du på, at man fra europæisk side kan gøre det etiske aspekt af datahåndtering til en konkurrencefordel i forhold til også Kina? Det er jo fuldstændig afgørende spørgsmål, og det har vi jo lagt som klar strategi i Europa. Vi vil fastholde den sådan etiske og ansvarlige tilgang til brug af data. Risikoen er klart de der splitternet-scenarier og Kina, og det er det, vi ser. Kina, der går en vej, Europa går en anden vej, og USA en mere markedsdrevet, mere markedsstyret vej. Jeg tror, vi vil se mere lovgivning i USA, og jeg tror, vi vil se mere regulering af markedet. Hele diskussionen om kontrol med platformene, altså Facebook og navnlig Facebook og Twitters løbende dilemmaer om content moderation, altså deres ansvar i forhold til alle mulige ytringer på deres platform, er med til at drive det, og selvfølgelig i stigende grad data, hvor der helt klart er en anden, og vil være en anden tilgang i USA, men hvor der er en stigende forståelse for, at der er brug for regulering også fordi det hænger sammen med konkurrencepolitik, og hvordan man regulerer nogle af de, altså Amazon og nogle af de nye gigatech-mastodonter, hvor kernen i, hvordan man gør det jo i meget høj grad også bliver spørgsmål, om man regulerer deres brug af data. Ja, det tror jeg. Og nu, vi laver lige nu et projekt, hvor jeg har lige nu rekrutteret 50 PhD-studerende fra omkring 20 lande. Kina, Asien, Indien, Ghana,
Kenya, Sydafrika, USA, Frankrig, Tyskland osv., og Brasilien og Chile. Og meningen er, at vi vil lave det, vi kalder sådan et dilemma-bibliotek. Vi vil lave sådan et horoscape over, hvad er det, der kan gå galt. Og meningen er ikke at udstille tech, men meningen er at lave sådan en læringsplatform og lave en bedre forståelse af, hvad er det for nogle dilemmaer, man skal forholde sig til, hvad er det for nogle risici, man skal forholde sig til. Og i hele den der dialog, der er det sådan været min egen erkendelse, fordi jeg startede faktisk lidt med det der billede, jeg viste før, som jeg ikke kan finde nu, men altså det der kort, hvor det er sådan en Europa-centrisk i høj grad, og lidt nordamerikansk dagsorden. Det er på vej, og det foregår på universiteter, det foregår også i virksomheder. Vi har haft dialog med Safaricom i Kenya, som jo i ekstrem grad er databaseret. De laver jo mobile payment baseret på, det er jo en telco, en teleudbyder, som laver bankforretning, som er vokset med lynets hast i Afrika. Og de har jo enormt meget data, og hele den der sådan dataøkonomi, den er bestemt også på vej og kommer. Og der er en stigende, der sker rigtig meget i Singapore, navnlig på det finansielle område. Singapores bankmiljø er virkelig langt i forhold til at lave etiske standarder, og er faktisk rigtig interessant at kigge på, hvis man er sådan i det område. Så det kommer. Mange virksomheder i Afrika har lavet deres egne standarder, fordi der ikke var standarder. De opdager, at hvis de skal eksportere til Europa, så er der i stigende grad krav om, at man forholder sig til det. Så de har udviklet deres egne standarder og guidelines for, hvordan de håndterer data i mangel af lovgivning. Så det tror jeg. Og det er jo en global, tendens i retning af, og det kan sige, det bliver udfordret nu på vej ud af krisen, og det er jo virkelig det store spørgsmål, altså hvor meget holder vi fast i sådan den der bæredygtighed og ansvarligheds, og hvor meget går vi quick and dirty for at få reddet arbejdspladser og økonomi på vej ud af det her. Og det er jo selvfølgelig i nogen grad et åbent spørgsmål. Jeg synes, der er meget, der tyder på, og det gælder i USA, hvor det vil jo vise sig den 3. november, men det gælder i USA i den her sommer med hele sådan Black Lives Matter-bevægelsen og det her store fokus, der er på ansvarlighed, også ud af den erkendelse, folk har haft her med corona osv. Og det tryk, der er på den grønne dagsorden, også i USA nu, tror jeg, det ved vi så, det er risikabelt at sige nu, men det ved vi så den 3. november, hvordan det forholdt sig. Men jeg tror, at det har vokset sig så stærkt, og jeg tror også, det er en global dagsorden, at forståelsen af betydningen af impact og bæredygtighed og ansvarlighed for forretningen faktisk bliver et konkurrenceparameter. Det tror jeg også gælder på dataetikken. Jeg har 200 slides tilbage her. Det vil jeg ikke. Jeg vil lige stoppe her, som den er sådan lidt teksttung, men altså, men pointen egentlig bare, det er jo svært at sige noget i dag, uden lige at nævne FN's verdensmål, så det vil jeg også lige gøre, men måske bare lige for at binde dem til det spørgsmål, der var før, om dataetik i USA osv. Altså hele den her dagsorden, den er bestemt også på vej i USA. USA kan ikke lide at kalde dem FN's verdensmål, fordi amerikanere kan bedst lide, at det er dem, der lærer resten af verden, hvordan tingene skal se ud. De er ikke så glade for det, så så det er lidt svært her at kalde det for FN's verdensmål. Jeg tror, man skal kalde det sustainability eller noget andet, for at blive forstået. Men der er masser af gode. Altså det er jo ikke kun Patagonia, som forstår at køre den dagsorden. Det er jo flere, der gør, og som forstår, at det er risikohåndtering på et meget stort niveau, men at det også er mere end det. Det er også et spørgsmål om, hvordan man profilerer sig, hvordan man vil udvikle sine forretninger, hvad det er for nogle medarbejdere, man vil tiltrække, og man kan få millennials ind i butikken og få dem til at blive i de kommende år, og endnu mere den generation, der kommer efter. Så der er absolut medvind også på den her dagsorden i USA. Det går langsomt, og selektivt osv., ikke?
Men hele diskussionen med Salesforce måske som længst fremme, med the business of business, og hvordan man ligesom formulerer forretningens placering i samfundet, er et godt eksempel på det. Og det slår bare igennem, og det kunne måske være, vi har sådan 5 minutter tilbage, men altså, igen, med mindre nogen afbryder endelig. Må jeg foreslå, at vi lige tager 3 spørgsmål på 6, og så kan du give nogle afslut. Og så det er muligheden for at skyde løs nu 3 hurtigt til professoren. I jeres egenskab af bestyrelsespersoner og business og engelsk for en bestyrelsesuddannelse, så i forhold til det Søren repræsenterer. Bum. Der var noget mere. Der tager jeg lige... Kan det betale sig at tage til Silicon Valley med et nystart og startup for at blive inspireret, også for at se mere muligheder og endgame og sådan noget? Jeg vil knytte spørgsmål, Søren. Kan det betale sig at tage til Silicon Valley med sin startup fra Danmark eller fra Europa for at få inspiration over Silicon Valley og besøge dig og køre hjem igen eller bygge der? Det kan det stadig. Jeg går ud fra, at vi taler en eller anden gang efter corona, men det kan det stadig. Der er stadigvæk meget at lære. Jeg tror, og Silicon Valley bliver udfordret, altså man kan sige, Silicon Valley bliver udfordret af alt det her måden at arbejde på osv. Og der er jo alle mulige andre steder, der vokser frem i USA og globalt, og der er jo masser af steder. Tel Aviv er et spændende sted, München er et spændende sted, Paris mere og mere i virkeligheden, så jeg tror, man skal måske vælge, hvad det er, hvor man tager hen, lidt afhængig af, hvad det er for en startup, man har. Men der er absolut stadigvæk grund til at tage til Silicon Valley. Og både på både i forhold til finansiering, fordi Silicon Valley, altså har man en startup, der skal finansieres, så gælder det stadigvæk, at det er det mest aktive, dynamiske, investeringsmiljø. Men altså, de er altså også bare, de er lidt bedre til at tænke innovativt sådan på tværs, end man er rigtig mange andre steder. De er selvfølgelig navnlig på brug af data. Silicon Valley er blevet lidt udfordret under corona her, synes jeg, fordi de har været ekstremt dygtige til at altså, de har jo, man kan sige, altså Amazon og som vi diskuterer om Amazon er en Silicon Valley virksomhed, men Google og de andre har haft enormt fordele af, at folk arbejder hjemme og så videre, så de har virkelig skovlet ind på det. Det er jo ikke, det må man så også indrømme, det er jo ikke herfra alle de andre sådan innovative, altså og de løsninger vi kigger efter nu, de kommer jo ikke fra Silicon Valley. Det understreger måske bare, at der også er andre steder, det er relevant at kigge hen, men det er absolut, og der er for en startup, der skal vokse, det var måske virkelig det spørgsmål, det var, for en startup, der skal inspireres, og som skal lære, hvad det er, der skal til, så er Silicon Valley stadigvæk stedet at tage hen, fordi det, de kan her, det er execution og skalering, og det, der skal til, og det er de bedre til, end man er, tror jeg, måske med Tel Aviv som undtagelse, nogle som helst andre steder i verden. De er sindssygt skarpe til, hvad det er, der skal til. Spørgsmål til sagen her. Hvad siger det? Nej. Du er med der. Hvad siger jeg? Man kunne spørge om, hvis man skulle sådan lidt ind i fremtiden, jeg ved godt, det er svært måske i øjeblikket, men hvad er sådan nogle nye tendenser i Silicon Valley, hvor du sidder henne, som vi ikke rigtig har set i Europa nu? Kan du se nogle tendenser, som er interessante? Syntetisk data og hvad ved jeg? Ja. Jamen det, altså, det er jo hele paletten, altså faktisk på der var den vist. Hvad hedder nu? Altså det er jo hele paletten af teknologier, for øjeblikket skal der være noget machine learning i noget som helst, mindst for at det er relevant, ikke? Jeg tror det der måske er, altså autonomy har været det, og er klart en tendens, og det ud af corona bliver det selvfølgelig også forstærket, ikke? Fordi det er et spørgsmål om, hvordan man kan lave resiliens i supply chain og alt muligt andet, og det bliver selvfølgelig et af de helt store kodeord. Så alt hvad der er autonomy,
eller autonomous, om det så er bots, eller hvad det nu er, det tror jeg er ekstremt, er virkelig en klar tendens, og selvfølgelig altså styrket brug af kunstig intelligens. Så jeg tror, at mix, altså den der forståelse af at bruge teknologier på tværs og hvad hedder det, i mix, tror jeg er en klar tendens. Og så er altså data og syntetisk data, svage data, alle mulige datapunkter, men virkelig konsekvent brug af data. Og det er jo også ud af corona her, det er også en af de helt store læringer for alle, altså vores egen den danske smitteopsporing og brug af data og så videre, ikke? Altså det viser jo bare, hvor meget og hvor vigtigt det er for os i de her udviklingsforløb, også med vaccine og sådan noget. Altså data og hvor mange forskellige datapunkter, der kan bruges, og hvor aktivt de kan bruges. Det understreger selvfølgelig igen den etiske dagsorden, og hvordan vi finder ud af, altså data for good, hvordan vi kan få lavet platformen, der kan sikre en effektiv, ordentlig altså udveksling af og brug af data. Men det er sådan en mega tendens ud af det her. Det er bare understregningen af det, vi vidste i forvejen, hvor vigtigt data er. Søren, afsluttende bemærkninger og gode råd til de 15 dygtige og sultne og engagerede bestyrelsespersoner i startup og investorer, der sidder her fra dit perspektiv? Men det er nogle kodeord. Dine kontaktdata. Ikke? Ja. Nej, undskyld, hvad sagde du? Ja, det var bare fordi, du viste dine kontaktdata, så det var bare for sjov. Men sådan til de her engagerede mennesker, der sidder her og gerne vil ud over stepperne for det her, set på dit perspektiv. Ja, det er altså, du sagde det selv, det er livslang læring eller continuous learning, ikke? Altså læring, det er altså, og de rigtige kompetencer på de rigtige niveauer er helt afgørende. Hvad hedder det? Diversitet er fuldstændig, og tror jeg et af nøgleordene, som vi går fremad, fordi diversitet er helt afgørende for altså lige meget hvad, så bliver vores verden mere global, og det, vi kan nok se nogle tilbageslag på vej ud af corona, hvor vi alle sammen lukker os inde bag vores grænser og sådan noget, men vi skal ud og sælge til en verden, og så diversitet på alle niveauer, og ikke bare gender-based, men altså meget bredere, er jo helt afgørende for innovation og udvikling, men det er også nødvendigt og afgørende for at forstå de udfordringer, de problemer, der skal til. Så det er relevant i forhold til både en innovativ og en internationalisering og sådan en bæredygtighedsetisk ansvarlig dagsorden. Så læring og diversitet, og så tror jeg, den sidste ting, det er som ikke er noget her, men altså men bestyrelsens rolle og vigtigheden af digital savviness eller viden på bestyrelsesposterne, international kendskab eller internationalisering i bestyrelserne, og så diversitet, altså at bestyrelserne bliver sammensat med maksimal diversitet for øje. Det kunne være det sidste ord. Søren, vi håber, at vi ser alle sammen igen, også både digitalt og virtuelt. Dine kontaktdata er jo der, så det her det er også at lægge nogle spor ud og bygge bro. Og vi må dele dine plancher. De kommer en lidt justeret version i morgen, så bliver det loadet op. Ja. Og med disse ord skal vi give Søren en kæmpe hånd for at være med os. Tak for at være med. Tak for at invitere. Endelig, jeg har et hav af mailadresser, men de virker alle sammen, så jeg endelig, hvis jeg kan hjælpe med noget herfra, som sidst kurs, så må I endelig bare række ud. Det er en kæmpe fornøjelse, så jeg glæder mig til at se dig i Danmark, når tiden er moden til det, og så tales vi videre. Jeg vender selvfølgelig lige tilbage i morgen for at høre om, hvordan alle synes, det gik, og hvordan de selv synes, du blev taget imod. Tusind tak, Søren. Alt det bedste for en god dag. I lige måde. Hej. Hej. Det var Søren. Ja. Nu er det blevet mørkt, det er blevet lyst i lokalet. Vi ses næste gang. Der ses vi